Und die Jungen erzählen damit, wie sie dieses Wort zu der Rolle haben. Machen wir die gern klar. Der Gesamt sind Tiere. Ja, der Erde. Die müssen wir sehen. Oh!
os lige have rockmaler og min sjæl med ud på scenen. Vi har ikke spillet det sammen. Vi var så heldige, at vi både var rockmaler og min sjæl med i studiet, hvor vi lavede telefonen. Hvor vi alle tre sidder. Det skal vi prøve nu. Hvad siger I?
Shake a hand. Hvad fanden tror du? Shake a hand. Du skal spille igennem noget. Vi kalder den også Parkinson sådan. Rystes. Det er fordi, jeg har fået lidt Parkinson, så jeg ryster sådan. Så joker de med den der shake a hand. Shake a hand. Den har fået nyt navn, den her Parkinson. Ja, sådan. Og den er sådan. Shake it!
Og ellers må vi sige, vi håber, vi ses en anden gang. Tusind tak. Så deltager I i den pladespilling, der har været lige foregået. Og det er alt, de tre næste koncerter bliver også optaget live. Så I kan være I aktører med på de to CD'er, det bliver til, og de bliver solgt næste år til koncerterne. Forhåbentlig. Ja. Og så bogen bliver solgt herovre. Og der bliver solgt CD'er, og der bliver givet af programmet. Næste tirsdag. Så er det hovednavnet her, Scoops og Billy Poppers fra Jylland. Så jeg håber at se jer igen. Så god tur her på bakken. Og god tur. Okay. 1, 2, 3, kig her. Alle sammen, tak. Og I flotte. Og så, det var det. Tak for det. Tak for det. Vi har ikke her med dig også. Ja, du er med på det. Du er med på det. Ja. Sammen med familien Rikes. Har du dig? Ja. Har du det? Nå, ja, det er rigtigt. Ja, ja. Nå, det er meget skægt. Hvor blev Alex af?
godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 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